Ja, fint. Så tager du bare en tur op til kajen og tilbage igen. Og laver bare en stor der. Lide, kom her. Vi er været i 10. Vi vil gerne have den. Ja. Vi vil gerne have den. Jeg tænker, det er okay. Jeg tænker, at vi kan godt beskrive en millimeter længere bagud. Men det er jo også, sådan, også det der lidt med det du sagde med, at ikke